Så nu vil vi forklare beviset for en andengradsligning, og som vi ser her, så har vi den andengradsligning her, ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Så får vi så den gode idé, at vi vil sætte 4a ind, så vi vil altså gange med 4a. Så det starter vi med at gøre, så siger vi 4a i anden, x i anden plus 4a bx plus 4ac er lige med 0. Så nu har vi altså ganget ind med 4a i alle led. Det vi så gør nu, det er, at vi faktisk gerne vil have 4ac over på den anden side af lighedstegnet, så vi minuser med 4ac. Så kommer den til at hedde 4a i anden, x i anden, plus 4a bx er lige med 0 minus 4ac. Fordi vi altså har minus 4ac og fået det over på den anden side af lighedstegnet. Og nu tror jeg gerne forklare det, at vi så kan bruge kvadratsætning omvendt. Jeg har sådan super. Okay. Nu vil jeg altså gerne sætte b i anden ind på begge sider af lighedstegnet. Så det kommer altså til at se sådan her ud. 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus b i anden. Det gør vi altså også på den anden side af lighedstegnet. Så den hedder b i anden minus 4ac. Det gør vi altså, fordi at nu har vi det her led. Det er altså diskriminanten, eller i hvert fald formen for diskriminanten. Jeg vil fortsætte her. Vi kan altså skrive de her to led op, eller om på det. Så det første her, det var meget svært. Meget flottere. Det kan vi altså skrive om til 2ax i anden. Og så det her led, det kan vi altså også skrive om, så det hedder 2 gange 2a x b. Okay. Og det her, til den her, der kan vi altså bruge den omvendte kvadratsætning, og den vil jeg altså lige skrive op her først, før jeg går videre, og den er a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Ved brug af den her kvadratsætning, så kan vi altså skrive det her udtryk, vi har nu, om til det her simple udtryk, som hedder 2ax plus b anden plus b anden lige med d. Yes. Okay, så nu ud fra det her kan vi så forklare D's løsninger, og det er sådan, at D altså har tre løsninger. Det første er, at D er mindre end 0. Hvis D skulle være mindre end 0, så vil det ikke give mening her, fordi når noget er i anden, så kan det aldrig blive negativt. Så derfor der vil D aldrig nogensinde kunne være mindre end 0, så der vil være ingen løsning. Så har vi så den næste her, og det er, at D er lige med 0. Der kan vi så skrive D lige med 0. Og der vil så være en løsning. Vi kan så starte med at skrive her, den som vi fik før her. 2ax plus b er lige med 0. Det vi så kan gøre her, det er, at vi kan rykke b og 2a over på den anden side, så vi kan faktisk skrive x er lige med minus b over 2a. Og den her sætning kender vi faktisk. Og det vil så sige, at d er lige med 0 faktisk har en løsning. Okay. I tilfælde af, at vi har to løsninger, eller d er over 0, så ser det altså sådan her ud. Altså, d er større end 0, er lige med, at der er to løsninger. Okay. Og hvis vi har to løsninger, så ser den altså sådan her ud. 2ax plus b er lige med plus minus d. Den her sætning, der vil jeg altså gerne isolere x, så det vi gør, det er, at vi dividerer med 2a på begge sider, og vi minuser med minus b på begge sider. Så den ender med at se sådan her ud. Med b
plus minus Plus det minus b. minus b over 2a. Yes, og de to løsninger er så, at det både kan være plus og minus. Yes. For at konkludere på det hele, så kan vi sige, at vi startede med at have andengradsligningssætning, der ganger vi ind med 4a. Så her noget vist Thor, hvordan at de her to faktorer kan bruges her som 2ax i anden plus 2 gange 2axb. Og at den her, den gav d ved at få 4a ind selvfølgelig. Så bruger vi så kvadratsætningen her til at simplificere lige med d. Og så er vi så, at d kan have tre løsninger. D kan altså ikke være mindre end 0, fordi at vi har noget der i anden, som aldrig kan blive mindre end 0. Og så fandt vi ud af det her med, at d er lige med 0 kunne have en løsning, og så som Thor sagde, kunne d, som var større end 0, have to løsninger.